Hej med jer. Først og fremmest tak, og fedt mand. Fedt I gad at gå ind og se nummer 2 video, jeg havde lagt op, og smide et like og en kommentar. Det er jeg sgu glad for. Det synes jeg er cool, og inspirerer mig og giver mig lidt energi til at prøve at lave lidt mere. Sidste video jeg lavede, der fortalte jeg jo om den her forretning, vi havde haft på Amagerbrogade, og hvor langt vi var nået for de her små 17.000 kroner. Men så er der så et par stykker, der havde skrevet til mig, ja, men du sagde, at de havde fået et køkken, og så har du fået en disk billigt, og så har du fået lidt maling. Men altså, der skal jo meget mere end det til at drive en forretning, og det er jo selvfølgelig også rigtigt. Så jeg kommer lige med en lille smule mere her. Vi skulle selvfølgelig have nogle drikkevarer i butikken, og vi skulle selvfølgelig have et køleskab til at have de her drikkevarer her. Der tilbage i 2001, der var det sådan af Coca-Cola, Pepsi, og der var forskellige andre firmaer, der havde læskedrikke, der var i konkurrence. Men der er de bortset for det stadigvæk den dag i dag. Men jeg kontaktede de forskellige firmaer og sagde til dem, at prøv at høre her, jeg har en lækker butik op på Amagerbrogade, og jeg kan sælge en helvedes masse af jeres læskedrikke. Og så kom der jo lys i deres øjne, ikke? Og så stod det jo straks lidt dollartegn her. Men når vi så havde talt lidt, så sagde jeg så, der er bare lige det problem, du ved, jeg har sgu ikke et køleskab, og jeg har sgu heller ikke rigtig penge til at fylde noget i, men jeg kan tjene en masse penge til dig, hvis der er, vi fylder lidt i. Og så på den måde, så kørte jeg de forskellige sodavandsfirmaer op mod hinanden, ikke? Og sagde, prøv at hvis jeg sælger Coca-Cola, så bliver det kun Coca-Cola, vi sælger. Bliver det Pepsi, bliver det kun Pepsi, og bla bla bla. Den som vi fik lavet en eksklusiv aftale med en af dem, som så kom og stillede et køleskab til rådighed, og gav os rent faktisk også 20 kasser sodavand. Det var en ret god aftale, vi fik. Så på den måde, så fik vi både drikkevarer til at komme i gang med, og vi fik et køleskab. Og et kasseapparat, det var så heldigt, at min far han havde et stående nede i sin kælder, så det fik vi så også. Og så var der jo selvfølgelig skål, tallerkener, kopper og whatever. Der fik vi simpelthen af min moster og min mor og et par bedsteforældre smed lidt i, så hele vores disk, den blev sådan ret retro, når du kiggede ned i den. Ikke? Det er jo på mode i dag, men dengang var det nok ikke så meget på mode. Så der stod alverdens små kemikskåle med farver, og jeg ved ikke hvad, og der var sgu ikke rigtig noget, der passede sammen. Men det virkede, og det så pisse godt ud. Med hensyn til, at der var omkring 12, jeg mener, der var omkring 12 sædepladser inde i forretningen, og der fik vi rent faktisk nogle brugte havemøbler billigt, sådan nogle ud i noget rustfri stål. Det passede sgu meget godt ind til butikken, så det var sådan, og så det var stort set det jo med hensyn til skilte og så videre og reklameskilte og sådan noget. Der er de forskellige produkter, vi solgte derinde, der sagde vi så med ham, der vi købte vores sandwichbrød af, sagde vi, men prøv her, kan du ikke lave et skilt, og så får du lov at putte lidt reklamer for dine brød ind, sådan, så hvis en anden vil åbne en sandwichbar, så kan han jo se, hvor vi får vores lækre brød fra, og kan så blive inspireret til at købe fra dig. Så sådan fik vi dekoreret butikken og fik sat prisskilt op, og uden for butikken også, der sponsorerede et kaffefirma nogle skilte til os. Så det var lige det. Og så sagde jeg jo sidste gang, at vi havde solgt butikken på en ret sjov måde. Og den historie vil jeg gerne dele med jer. Jeg gør den kort. Da vi har haft butikken cirka i 6 måneder, så kommer der en dag en lav mand ind. Det han ikke havde højden, havde han i bredden, skal jeg lige hilse at sige. Men han kommer så ind, og så siger han, hvad skal I have for butikken? Og jeg kigger på fætter Karsten, ikke? Og så siger jeg, må skulle lige snakke med min partner her, ikke? Og jeg går tilbage og siger til ham, prøv at den er ikke til salg. Tænk jeg lige om en gang. Hvad skal I have for den, ikke? Og vi var jo pisseglade, det var en god forretning. Vi havde jo lige fået alle mulige håndværkere som kunder ude ved Tårnby Torv, der hvor de er i gang med at bygge tunneller og bro og motorveje, med fan, hvad de havde gang i derude. Så men så alligevel, du ved, så tænker jeg, ved du hvad, lad mig lige prøve at være fræk en gang, og så siger jeg til ham, jamen prøv her, siger jeg så, 275.000, det kunne jeg jo ikke det kunne jeg ikke i min vildeste fantasi forestille mig, vi kunne få. Men jeg sagde bare til ham, 275.000. Og han siger, fint, jeg går lige ud en gang, jeg har en, der muligvis er interesseret, så kommer jeg tilbage igen. En time efter kom han tilbage. Han havde 100.000 med i en konvolut. Og det var mange penge for 2 unge drenge, der lige, altså, hvor deres hele opsparing jo faktisk kun lige har været 17.000 kroner, ikke? Så han kom tilbage med 100.000, og vi sagde, what the fuck, ikke? Og så sagde han så, jeg kommer i morgen med det sidste, og det hele gik stærkt, jeg kommer i morgen med det sidste, og
og så har han noget kontonummer og noget klar, og jeg har kontrakt med. Jeg skal så lige sige, han var så erhvervsmægler, ham manden her, som så kom. Og han kom dagen efter, og han havde så de resterende penge med. Og så var der fest. Så vi fik vores penge, og så var der en god weekend i vente for mig og Fættermand. Jeg ved godt, at det ikke er, det er jo mange penge, men det er jo ikke nogen formue, og det er slet ikke for at tale om penge eller noget som helst. Jeg synes bare, at det er sjovt, det der med at stå med 17.000 kroner, ikke? Og så cirka 6 måneder efter, så er de blevet fordoblet lidt, og man er blevet lidt klogere og har fået nogle gode oplevelser ud af det. Så det var bare lige det, jeg ville dele med jer. Kan I have det godt alle sammen. Hej.